Så blev det jul, og 2024 synger snart på sidste vers. Det blev tid til at se tilbage på året, der er gået, og runde af og vurdere, hvad der gik godt og hvad der gik skidt. Og sikke en rejse det har været. Jeg vil gerne takke jer alle sammen, der har booket jeres ferie hos Toscana Vacanze i år. Det er jeg og mine samarbejdspartnere i Toscana meget, meget glade for. Vi er stolte over den tillid, I har vist os. Og jeg er dybt taknemmelig over for alle de mails, I har sendt mig med anmeldelser, sjove tips og gode historier. Og sidst men ikke mindst, de billeder, I har sendt, der viser, hvad I har oplevet. Jeg glæder mig allerede nu til at byde jer velkommen til 2025, og jeg lover, at vi vil gøre alt, hvad vi kan, for at I også der får nogle gode oplevelser. Rigtig glædelig jul til jer alle sammen, og et godt og lykkebringende nytår. Med masser af gode oplevelser, spændende ture, og hvem ved måske endda til Toscana igen. Vi ses forhåbentlig da igen. Godt nytår.